Jeg hedder Ryan Riskær, og jeg tegner og maler og bor her i Silkeborg. Som ganske ung, så fandt jeg ud af, at jeg tror, det var som 5-årig, der fandt jeg ud af, at jeg var rigtig god til at tegne. Og det jeg holdt ved op igennem hele skoletiden, der fik jeg jo at vide, at hey, hvor er du dygtig til at tegne, og jeg blev altid udråbt til, at der skulle tegne på et eller andet, eller illustrere nogle ting, som de andre kom med, eller hvis man arbejdede i en gruppe, så var det mig, der skulle føre penslen eller blyanten. Så på den måde så fandt jeg ud af, at det var jeg god til, og det var nok den vej, jeg skulle, altså det med det illustrere, eller det kunstneriske, eller noget i den stil. Så det gik jeg så i gang med i min uddannelse, fordi ellers var det en god fritidsbeskæftigelse i den tid. Men jeg gik i gang med det på Kolding Kunsthåndværkers skole, søgte jeg ind, og der gik jeg så igennem 2-3 år af deres uddannelse, og fandt så ud af, at det var jeg god til, og det grafiske, det lå fint til mig. Og jeg havde nogle rigtig gode år der. Men så synes jeg på et tidspunkt, at det gik for meget ud, og det hed jo egentlig reklametegneruddannelsen i gamle dage. Og jeg synes, der var lidt for meget reklame i det, så jeg synes, at jeg vil godt arbejde kunstnerisk og måske også uddannelsesmæssigt med de her ting. Og det resulterede så i, at jeg efter en pause søgte ind på seminariet. Og i den tid så fandt jeg ud af, at jeg kunne også bruge det sådan undervisningsmæssigt, samtidig med, at jeg selv arbejdede med det. Fordi der var også mange kunstnere, man snakkede med, at de sagde, at det kan ikke hænge sammen økonomisk det her. Så det er godt at kombinere undervisning med selvstændig kunstnerisk arbejde. Så det var den tanke, jeg havde. Og jeg havde allerede en tanke om, at jeg kunne se mig selv på en højskole eller en efterskole, hvor jeg underviste de unge mennesker og selv arbejdede med tingene. Så den idé fulgte jeg faktisk. Allerede efter et par år efter seminariet, så var jeg med til at danne Silkeborg Kunstskole. Der var et par kunstnere her i byen. Jens Erik Holm og Christian Wagner, som ville forsøge at lave en kunstskole dengang i byen. Det var jo helt nyt. Der eksisterede jo almindelig aftenskoleundervisning, men de syntes ikke, at det var kunstnerisk nok. Altså, det var noget med at kopiere nogle billeder, og de syntes, der skulle sådan lidt mere spark ind, og der skulle lidt mere gejst ind og nogle nye billeder. Så de søgte faktisk om nogle lokaler fra kommunen. Det var lidt svært, men de fik det i gang, fordi de sagde, jamen, det at lave en kunstskole, det skal jo være egne lokaler. Man skal ikke pakke ned hver gang, og det skal være ting, der skal stå frem til inspiration osv. Jeg var med som deltager det første års tid, eller ja, deromkring halvanden år måske. Derefter var jeg også underviser i tegning. Og efterhånden fik jeg også lov til at undervise i maleri et par aftener om ugen. Og det var rigtig godt. Der var et godt sammenhold mellem de elever, der var dengang, og underviserne, og det foregik i hyggelig og hjemlig atmosfære. Vi flyttede en del rundt, fordi når man er etableret under aftenskolen, så får man tildelt ikke de allerbedste lokaler, men vi klarede os igen, og vi har eksisteret med kunstskolen på mange adresser. Det var jeg som sagt med til at sætte i gang, og har en masse elever fra dengang også. Samtidig med at selv male. Det var en god tid. En pionertid, kan man sige. Senere i 1980, så arbejdede vi for kunstskolen om at få den over i daghøjskoleloven, der var stor arbejdsløshed dengang, og der var nogle forespørgsler, om vi ikke kunne lave noget undervisning om dagen. Og det gjorde vi så på almindelig aftenskole daghold. Men
der var jo nogen, der godt ville bruge meget tid på det, og det var dyrt. Så de sagde, hvad med at lave det som daghøjskoletilbud? Det fik vi i samarbejde med AUF i stand. Nogle gode lokaler. Først på skoletorvet, og så ude på Ørnsøcentret. Og så kom der rigtig gang i det, fordi der skulle vi jo have en masse nye lærere ansat, og der kom en masse deltagere. Det var jo spændende. En spændende tid, hvor der rigtig skete noget. Men for at gøre en lang historie kort omkring kunstskolen der, så sluttede det i og med, at daghøjskoleloven blev nærmest afskaffet der i 96-97. Og siden har jeg undervist på aftenskolehold, eller i aftenskole, også hos AUF og andre steder. Men for at vende tilbage til min egen udvikling, så begyndte jeg i kunstskoleregi at arbejde med sådan nogle almindelige opstillinger, som I kan se her. Opstillinger med kopper og kander, for simpelthen at lære proportioner og skygger og farver og nuancer, forskellige belysninger og dybde i billedet og rytmer og hvad der ellers er af elementer, som man kan arbejde med i et billede. Og det er udmærket at arbejde med det, man også kalder opstilling eller stilleben i gamle dage. Man har tid til at koncentrere sig om, hvad det egentlig handler om. Og der er det også forholdsvis enkelt for underviseren at gå ind og hjælpe med de helt konkrete problemer, der kan være i billeder med lys og skygge, og hvordan får jeg den her flade til at leve, hvordan skal farverne være i forhold til hinanden osv. Det bliver straks sværere, hvis man arbejder ud med nogle fantasibilleder og sådan noget. Men jeg begyndte med den her type billeder med opstillinger, og dem er der malet rigtig mange af. Jeg har et enkelt tilbage herfra. Jeg tror, det er omkring 1980. Hvis vi kigger på, hvad vi ellers arbejdede med i den tid der, det var så modelbilleder og landskaber. Jeg har nogle modelbilleder lige her. Jeg prøver at vise det. Og jeg synes, det her det siger lidt om mig også, fordi jeg arbejder sådan meget grafisk i mine billeder med sådan mørkt lyst og så med nogle kraftige strøg her. Modellen er beskåret, altså hovedet er delvis forsvundet, fødderne er væk, og det er blevet til et modellandskab for mig, hvor man kigger væk fra personen, men ser på billedet som elementer og former og linjer og strøg og så videre. Så det prøver at skabe en harmoni ud fra ikke hvad det forestiller, men det der elementer i alle billeder. Jeg har et enkelt billede mere her. Også modelbilleder. Der var et tidspunkt, hvor jeg næsten udelukkende arbejdede med modelbilleder. Igen som en form for landskab, hvor modellen er beskåret og giver en vis dynamik ved at gå ned og skrue over billedet. Og ellers en kraftig sort eller mørk lys kontrast og med strøg. Igen med at betragte det som en form for landskab, man kigger på, i stedet for at kigge på, at det er decideret model. Ja, det var nogle af mine første billeder. Jeg har nogle billeder her, jeg gerne vil vise, fordi det siger noget om min lidt eksperimenterende karakter. Jeg har det sådan, at når man maler igen med et stykke tid, så skal der ske noget andet. Jeg skal prøve at male et andet motiv og male på en anden måde, eller der skal ske noget andet, eller jeg skal prøve noget farvekridt, jeg skal prøve noget akvarel, jeg skal prøve noget. Ja, i det hele taget eksperimentere, så jeg ikke gror fast i at male og tegne på den samme måde. Og jeg har et eksempel her, der viser lidt om, hvordan. Man kan se her, der er der blandt andet
noget altså akrylmaling og kombineret med gnidetryk, som det hedder, eller graffito. Og det er kombineret her, hvor jeg også forsøger at få nogle ting med kombineret med tegning. Og det har jeg prøvet at lave i et stort billede her, som holdes sammen af en grålig, hvidlig tone over det hele. Et andet billede, som jeg også lige vil vise, det er lavet på den samme måde. Med enkle genkendelige elementer i. Der er nogle ansigter, men ellers er der, jeg kan se, der er meget sådan noget med nogle kanter og nogle lodrette og nogle vandrette linjer. Og det kommer sig blandt andet af dengang, at jeg har brugt et papir til at dække af med, og så kommer det automatisk, når man skraber malingen ud over, så kommer der sådan nogle linjer i det. Og det har jeg egentlig følt mig tiltrukket af, siden det der med at lave en blanding af noget organisk og så noget, vi kan kalde det menneskeskabt eller arkitektonisk. Så jeg i mange af mine senere billeder, der har jeg arbejdet med det lodrette og det vandrette, og fået de elementer med ind i alle billeder. Det er med til at give en vis ro i billedet også, at man har det lodrette og vandrette som kontrast. Jeg har et billede mere, hvor jeg vil lige vise det. Her er det rent maleri. Jeg tror, det hedder spejling eller noget med vand i hvert fald. Og broer eller sådan noget. En by derinde og så noget vand hernede. Men igen, det der meget lodrette og det vandrette. Altså helt enkelt og grafisk. Det var egentlig det der grafiske udtryk for at vende tilbage til det, at jeg, det har jeg tit i mine billeder, de der lidt voldsomme kontraster indimellem. Jeg har også prøvet at eksperimentere med nogle tryk, hvor jeg trykker med malingen. Vi kan blandt andet se på det her billede, hvor der sådan rent teknisk er det først arbejdet op i farven, forskellige farver, og I kan se, at det er lodret, vandret. Og så er der bagefter malet ovenpå med det der meget lyse, næsten hvide maling, og trykt nogle klude eller nogle grene, jeg kan snart ikke huske det, det er mange år siden. Men det er i hvert fald trykt ned med et eller andet, som gør, at malingen slipper, og det giver sådan ligesom et aftrykspræg. Og det kan man sige, det minder om et stykke natur. Det bliver så til et vinterbillede. Men igen, den der lidt stærke kontrast, det lodrette og det vandrette, og så et forsøg på at få det organiske ind i billedet. De her billeder, jeg nu vil præsentere, det er fra en tur til USA. En rundtur, jeg havde i 97 var det. Hvor jeg blev vældig fascineret af et landskab derovre i Zion Park. Det var mest derfra, og også nogle andre naturområder, naturparker. Og der fik jeg øje for nogle linjer og nogle spændende former. Og jeg har også forsøgt at arbejde rent teknisk med det, prøve at få nogle flere lag frem. Og jeg tror godt, man i det her billede kan se, at der er arbejdet med nogle lidt kraftige farver, og så er der lagt nogle andre farver hen over de lyse farver, er lagt laserende over, altså det gennemskinlige, så at man kan se lagene nedenunder. Og der fik jeg egentlig ideen til at arbejde med landskabet lidt på samme måde som Per Kirkeby, for ikke at det var nu ikke for at sammenligne, men som en arkeolog, altså begynde lidt nedefra eller indefra, og så prøve at få farverne indefra, og så efterhånden lægge lag på. Og det har jeg forsøgt i det her billede, altså med at arbejde med nogle farver indefra, og så lægge flere lag ud på, så det sidste, der kommer på, det er luften eller vandet, eller det
det man nu er i kontakt med. Og der er et billede, med, hvor det er den meget lodrette. Hvis vi nu kigger på det næste, der står her bagved, det er på samme måde, men også nogle spændende landskaber, hvor det er linjer og nogle enkle former, jeg prøver at arbejde med. Det er den samme teknik. Det her landskab, som ser tilsyneladende næsten ens ud, der har jeg arbejdet på samme måde, men der har jeg også skrabt i malingen, så vi får nogle af de der meget fine revner og sprækker med i det her. Og her til sidst også en, der viser noget om dramatikken i det. Det store, voldsomme landskab. Og jeg tror, at det er, ja, vi kommer jo, eller jeg kommer jo fra det der flade land, Danmark, og der er det jo altid en øjenåbner at se, at landskabet lige pludselig står lodret. Det giver jo nogen, vældig nogen på opleveren også, noget med, at det absolut skal ud i en pensel. Og det er nok nogen af årsagen til, at jeg senere fik meget øje på Færøerne og har lavet billeder derfra. Prøver jeg både at få vand og luft og klippemassiv og de lag, der ligger som tydelige striber overalt i landskabet, dog, det prøver jeg at få med ind i det. Og alligevel få en forbindelse ind til det inderste af massivt klipperne. Prøver at få alle lagene på efterhånden og gøre nogle af dem gennemskinlige. Så vi får alle nuancer, og vi får alle skiftene fra det mørke til det lyse, og tågerne, der går ind over, og vandet, der damper lidt, og det er lidt svært at se menneskene i det her, men de er der nok. De er ganske små. Ja, ud over det her billede, så har jeg egentlig lyst til at vise jer en rigtig mange af de billeder, som jeg har malet op, og de kommer så her. Jeg har også eksperimenteret med asfaltbilleder. Og ideen, ja, den må jeg hellere fortælle om. Det startede i år 2000, eller faktisk lige lidt før. Jeg er med i Silkeborg Kunstnerhus på Nygade i Silkeborg, og der fik vi en idé om, at vi ville fejre år 2000. Det skifte med 2000 billeder dernede i galleriet. Og så tænkte jeg, at og det skulle være størrelsen 20x20, og vi skulle plastre hele galleriet til 2.000 billeder på nogle små hylder. Jeg tænkte, det bliver et forfærdeligt kaos af alle farver. Selvfølgelig også spændende. Men jeg tænkte med det samme, der må være nogle pauser, der må være noget sort-hvidt. Og sort-hvidt, det skulle jeg selvfølgelig lave. Og min næste tanke var, da jeg godt kan lide at spille skak, at det skulle være nogle skakbilleder. Så eksperimenterede jeg med nogle farver, sort og hvid, og den mest sorte, jeg kunne få, det var med asfaltlak. Så det prøvede jeg her. Det blev ikke helt sort-hvidt, men det blev i hvert fald meget sort og meget lyst.
Og det bliver nogle skabelonbilleder, og også med nogle strøg på. Lidt forskelligt. Det er lidt svært at sige, hvad der er gjort, fordi hver billede har sin egen lille historie. Men der er i hvert fald et billede her, hvor der er vist en dronning, og så nogle, at det foregår i de der lodret vandrette, som jeg godt kan lide. Her er det andet billede med et par springere, som det hedder. Og også lodret vandret. Og hvor den sorte kommer ind og giver en, hvad skal vi sige, en organisk eller dynamisk bund, som gør det lidt levende, og så det ikke bliver fyldt helt ud med sort og hvidt. De her billeder, dem lavede jeg en, jeg kan ikke huske, 20-30 stykker af, og de kom så op, og de er så væk, undtagen lige nogle få stykker her tilbage. Så eksperimenterede jeg senere og prøvede at bruge asfalten. Det er jo sådan et nyt materiale, en legeplads for mig. Det er jo selvfølgelig ikke ufarligt med asfalt, og specielt ikke på de fine gulve og så videre, men der kan arbejdes udenfor, og de her små billeder, der kan man godt gøre det indenfor. Der prøvede jeg at eksperimentere med mine tegninger. Jeg har en masse modeltegninger, modelbilleder, og et specielt tegninger, og prøvede at få dem ind i sådan et dynamisk rum med de der sorte lyse. Igen, det grafiske, som jeg først snakkede noget om, at det tiltaler mig. Så jeg har lavet en serie med den type billeder med, hvor jeg har nogle modeller med. Der er et andet billede her, hvor der også er gemt en eller to modeltegninger i et rum. De små formater i asfaltbillederne, det var selvfølgelig spændende, men jeg så tænkte, det må jeg også kunne lave i lidt større formater. Så det har jeg prøvet. Og den næste serie, om man vil, det er jo så nogle modelbilleder, nogle spejling af modellen, og det vil man kunne se. De næste par billeder, at det er spejlinger. Og i den forbindelse kom jeg til at tænke på, at eller grunden til, at jeg listen tog det her op, det var egentlig en optagethed, at unge mennesker, de manglede rollemodeller, og at mange unge kvinder, de snittede i sig selv og så videre, fordi de ikke kunne leve op til de der modeller, som de mente, de skulle leve op til på alle fronter. Så derfor tænkte jeg på, at nu må jeg lave nogle spejlbilleder af modeller, og det har jeg så brugt nogle billeder på. Stadigvæk i den der meget grafiske kontrast. Her er et andet billede. Også hvor man lige aner spejlingen herude. Men det var spejlingen, der var temaet i de her billeder. Asfaltteknikken har jeg også brugt i forbindelse med et tema H.C. Andersen-året, hvor vi i Silkeborg Kunstnerhus havde en temaudstilling, som blev til en vandreudstilling. Den var rundt også i Tyskland, flere steder i Danmark. Og det er jo H.C. Andersen inspireret af hans papirsklip, som I kan se. Og der egner den der asfaltlak-teknik sig jo fint til den her, ligesom til de der små skakbilleder. Jeg har indføjet nogle små signaturer, som kan ses her. Nogle tegn på, at vi lever i en moderne verden, og det moderne eventyr, det er ikke bare papirklip, men det ligger også i en teknologisk verden. Og hvad kan det ikke udvikle sig til? Så det er det moderne eventyr, dem har jeg lavet nogle stykker af i forskellige størrelser og sådan. Men stadigvæk med H.C. Andersen som idégiver til den serie.
er så et billede hernede fra, hvor jeg bor. Noget natur, en lille bro og solskin. Nogle reflekser. Og livet passerer forbi. Og det er jo egentlig nogle af de ting, jeg gerne vil vise i min kunst, og det er sådan, jeg gerne vil bruge kunsten, at den skal have sin plads i livet, fordi der er så mange andre gøremål, vi har, at der skal være plads til, man kan jo godt kalde det en åndelig dimension. Andre fordyber sig åndeligt på andre måder, men kunsten giver tid til eftertanke, giver tid til, at man trækker sig tilbage fra billedet. Skal det være, hvad er det, jeg vil med det her? Hvad er det, jeg vil udtrykke? Hvad er det, jeg vil fortælle mennesker? Eller er det bare mig selv, jeg maler for? Og i det der spil, det er lidt svært, fordi det er jo sådan en blanding. Jeg er ikke sådan en, der går ud i verden og siger, her kommer jeg, og jeg har verdenskunst, der skal revolutionere eller provokere. Det er ikke på den måde, men billederne, de giver, jamen det er jo nok mest for mig selv, jeg maler. Altså, de giver mig et frirum til eftertanke. Det giver mig nogle pauser, de giver ro. Og så når jeg underviser og maler underviser, så skal jeg prøve at overfor eleverne og så gengive den der, jamen, hvad giver billederne mig, hvad vil jeg sige med mine billeder? Og den der bevidsthedsgørelse omkring det, det er meget vigtigt, fordi man kan godt komme med en forestilling om, at nu skal jeg male det. Men hvorfor skal jeg male det? Og hvad vil jeg egentlig med det? Fordi der er billeder nok i verden. Hvad er det? Er det for mig selv, jeg vil prøve at lave et billede, eller er det de små ting, jeg vil fokusere på, fordi de er oversete, eller hvad er det? Altså få eftertanken ind i billedet. Fordi som vi alle ved, så skabes billederne jo ind i vores hoveder, og det der, det er jo bare nogle farver på et lærred eller på en plade. Og de opfattes jo forskelligt, afhængig af, om man arbejder med det eller ser på det. Og hele den der del der, hvordan opfattes de af andre, hvordan hvad er det, jeg maler, og hvordan gør jeg det bedre, hvordan udtrykker jeg mine tanker bedre, skal jeg, de motiver, jeg fokuserer på, er det egentlig det, jeg vil? Er det enkelheden, jeg vil sige? Er det noget med jamen altså, det hele den der eftertankedel, det sætter det jo i gang. Og det prøver jeg også at give videre til mine elever, at det er tænk over, hvad det er, man går og maler, hvordan man maler det. Og i det hele taget giver det videre. Så det går mit liv for en stor del vedkommende med, ud over alle de andre daglige gøremål, som alle vi mennesker har. Kom ud og få nogle oplevelser, se noget nyt, se det med nogle nye briller, og så prøve at videregive det. Og hvad er det, jeg vil videregive? Og få det væsentlige, og skære det uvæsentlige væk. Det er jo svært her i livet, de der store valg, og at sige tilvalg og fravalg. Så det er i al enkelhed, hvad jeg forsøger at gøre.